Halløj, og velkommen til. Der er simpelthen kommet en ny update. Der er dog ikke sket så meget. Der er sådan en ny upgrade station, eller det er den samme, som der var før, men nu kan man så opgradere sin normal AR til en AK ved at give match. Jeg ved ikke, hvor meget match det koster, om det er worth overhovedet. Den skal testes i hvert fald, fordi den er ny. Jeg har simpelthen fundet mikrofon, som I kan se her. Den stikker lige lidt op. Lige slå lidt på den der. Og den har jeg lige fået, så jeg ikke har haft tid til at sætte den sådan ordentligt op. Så I kan nok godt høre lidt, når jeg trykker lidt på nogle taster, og måske lidt musiklik og sådan nogle ting. Jeg tror ikke, det er noget, man kan så meget mærke til, når man spiller samtidig med. Nu kan jeg ikke mærke til nu, for jeg sådan ligesom fortalte jer det. Så går vi ikke høre det her. I don't know. Det er ikke sikkert, I kan. Jeg tror, jeg kan. Det irriterer mig lidt, at det er der. Men jeg skal have fundet en løsning til det, men det bliver ikke fundet lige med det samme, fordi nu vil jeg bare gerne spille jeres Fortnite, og så må lyden være, som den er. Jeg er glad for, at jeg har fået en mikrofon, og nu jeg har udstyret til det, skal bare sættes ordentligt op, så det ikke larmer så meget. Det er den samme mikrofon, som jeg ved, at Versing har den, jeg ved, Saki har den, og der er også mange andre, der har den. Det er en, der hedder en Shure SM7B eller sådan noget. Så det er lige mere at finde det sweet spot. Yes. Men ja, som sagt, der er simpelthen kommet en opdatering, og vi skal da finde nogen at spille med, og forhåbentlig få nogle gode games med den her nye AK. Den har været der før. Jeg går ud fra, det er den samme, bortset fra den med gul og lille, så gør lidt med damage. For det var de ikke i før. Det var de lige kom ud i sin tid, så blev de fjernet. Ja, I don't know. Det går vi ud fra. Og jeg kan se, der er Blitz. Det er Duo. Det må vi lige se på, hvordan der var løs. Yes, men lad os komme til videoen. Så hvis der... Klap. Det klapper vi til. Hvad er det for en mission? Det er, at hvis der nu er, du kommer forbi en fjende ind i et hus med dørklok, så ringer du lige på. Med dørklok? Yes. Okay, det er i orden. Men der er jo kommet en ny update, og yeah. Vi skal ind og se, hvad som der faktisk... Har du fulgt med i, hvad der er sket? Kun våbnet. Jeg har ikke spillet siden. Okay, jamen kan vi så ikke lige hurtigt gå ind i kreativs, fordi jeg vil gerne lige vise dig noget, og så høre din mening på det. Okay, jeg har set én ting, et klip på Twitter, hvis det er det, du tænker på, at man kan skyde en ramper. Det er nok det. Ja, okay. Lige præcis. Så man kan åbenbart skyde igennem en rampe. Hvis det er træ. Hvis det er af træ. Ja. Så... Det synes jeg er virkelig mærkeligt. Jeg kan ikke finde ud af, om det er en fejl, de har lavet det. Eller om det faktisk er meningen. Jeg prøvede med vægge. Der kan du ikke, og konen kan du heller ikke skyde igennem. Det er kun ramperne. Ja, der er også huller i væggene. Altså, det burde man også kunne. Der er huller i væggene, men man burde gøre det, men det kan man ikke. Så hvis man skal bygge ramper, så skal man bygge alt andet end træ. Alt andet end træ. Træ. Vi gider ikke mere træ. Så spiller vi Blitz, og så kommer vi til at dø. Ja. Yeah. Det er det, som vi plejer. Ja, men hvor du væk, Jønne. Det handler ikke om at vinde. Det handler om at have en stor tissemand. Ja. Yeah. Det er simpelthen det, det handler om. Nå, okay. Ja, okay. Det kommer an på, hvad det er, man skal bruge det til. Nå. Nej, det er også forkert. Vi skal... Hvad bruger du? Ja, vi bruger den der. Kender ikke, når man ikke lige orker at bruge hænderne til at spille computer, så... Nej. Vi skal... Hvor er det simpelthen mærkeligt ud i stormen? Ej, vi skal til Frenzy Fonda. Okay, det er lige midten af zonen. Det er faktisk et ret godt sted. Ja, lige præcis. Dernede. Jeg ser også en lama, den er helt derovre. Oi. Vi bliver da lamateret. Lololol. Ja, der er rigtig mange mennesker. Der er rigtig mange mennesker. Nej, der er en, der har set mig. Oh my god, jeg har 10 op. Don't do it. Hjælp! I don't like this. Wait, der er ikke 100% loot-spawn i det. Oh. Jeg blev ramt i fjeset. Jeg fik en. Men der er flere herovre. Jeg har fået 3. Get on my level. Jeg har fået 2. Jeg elsker dig. Det lyder godt. Jeg er så gerne, at jeg har lortevåben. Jeg har reelt lortevåben her. Jeg er ligeglad, hvilken situation du står i lige nu. Så siger du det tilbage. Jeg elsker også dig, Fondok. Det er jeg glad for. Det var sødt sagt, at du lige tvang mig til at sige det. Ja, ikke? Jo. Skal en derovre. Jeg er rigtig lige skud til det. Jeg ramte en 40 hvid derovre. Hvad er planen? Ja, yeah, der er folk... Jo, tænker jeg, at vi skal lige have noget at se, hvad der sker. Lige der, eller? Hvordan er han i gang? Jeg har nakket en. Der, okay.
Ej, hvor jeg... Healed. Nice. Godt lavet, Finn. Altså... Der er flere. Det kan... pigerne plejer at sige. Jeg er pilkommandskiv. Jeg får en mere. Der er flere. Ja, men jeg går efter loot. Okay, det er så kender man dig. Han lagget. Åh, oh, han kommer der. Nej, hvad laver den? Han er skjold. Bag dig. Fuck, det lagger. Ja, ja, er det... Nå, det lagger for alle, eller hvad? Jeg ved det ikke. Okay, ja. Jeg skal have noget skud. Ja. Han er sten. Jeg ved ikke, hvordan vi kan døde. To be honest. Det ved jeg heller ikke. Har du nogen skud, for jeg har slet ikke nogen som helst overhovedet. Nej. Ikke ud af den der i min våben. Oj. Så det er lidt, jeg har 6 ekstra AR-skud. Gemmer han sig? Oh, han er på mig! Han har mere liv, end jeg har. Nej, han har han ikke. Nice. Den der skar der, den tror jeg lige, jeg nubber. Ja, du kan prøve at bruge den nye, den der dims. Nå ja, det er rigtigt, men jeg skal nok lige ind i zonen først. Plejer det at være så skoft? Det synes jeg ikke. Og lige fremme. Nej. Det er fint, vi klarer os. Jeg tror, jeg skal kigge efter nogle armor crates. Dem glemmer jeg at kigge efter. Det kunne måske være meget rart lige nu. Så længe vi har hinanden. Det er rigtigt, ikke? Og vi elsker hinanden. Så kan vi. Og vi elsker hinanden, hvor ja. Du er. Så behøver vi jo ikke mere. Nej, det er rigtigt. Vi får en masse likes fra dem, som sidder og ser med, ikke også? Det er rigtigt. De subscriber, men, og vi bliver glade. Men nu det, vi snakkede om før, Fonda, hvor du sagde, at jeg skulle komme på dit niveau. Hvor mange kills har du? Kun 4. Jeg har 7, Fonda. Jeg er på dit niveau nu. Ja. Kanin nok. Kanin har ikke... Nice. Hvor er jeg beskudt i ryggen? Oh my god, så kommer der andet. Der kommer der andet hold bagfra. Åh, for fatal. Det er virkelig godt. Ej. Jeg havde lige glemt, hvordan blitz fungerede. Den lukkede sig, og så startede den næste zone med det samme igen. Ja, jeg havde ikke engang tid til at heal. No. Løb. Er det... Jeg kan ikke komme ud. Ej, det... Jeg kan ikke komme ud. Det er så meget HP, som den tog med kætter nu. Ej, oh, nej, oh, nej. Come on, man. Hvad sker der? Jeg tror bare, der var mange, der døde i zone. Jo. Jeg fik et banner. Det er fordi, jeg er level 300. Jeg stiger åbenbart en masse levels, det så jeg ikke. Åh, oh, nice. Ja. Jamen, jeg tager lige alt på random. Det er rigtig godt, det her. Ja, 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 ja. Vi matcher lidt lige nu. Ja, det gør vi faktisk. Vi er sådan nogle, lækre sild. Ja, jeg har lidt en lille udgave af dig. Hvis du var en sild, ikke? Ja. Så vil jeg ikke være veganer mere. Yes. Så kan vi gå lidt og hygge lidt. Lige få noget brænde, lave et bål måske. Ja, så tager jeg det hus der. Fortæl nogle røverhistorier. Ja. Og så, ja, lige præcis, ikke? Healing, skud. En kiste, en sniper, du havde set det. Jeg kommer nu. Han har fået minis. Ja, ja. Har han en ven også? Ja, det tror jeg ikke. Man har en pistol, kan jeg høre. Jeg har kun den her sniper med. Jeg er på vej. Tak. Ej, det er... Dommer, det ramte det der. Dommer. Nej, det skulle du have gjort. Det gjorde du bare det ikke, fordi jeg spillede det... Jeg tror, jeg skød mellem benen på ham. Han er ledet. Men er de to? Nej, der er bare en. Hvad? Big 11. Sådan. Og så tager du lige mit, det er lige ud døren. Til højre for dig. Bag dig. Derude. Hvor der. Kan du ikke høre det, eller hvad? Du løber bare væk fra lyden. Hvorfor bare det? Jamen, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg hørte også det, som om der var to der. Nå. Nå. Så planen gik desværre ikke helt... Altså, hvis jeg har fået hvilket som helst andet våben sniper, så... Ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Det kan man aldrig lige regne med, at det kan godt, man laver gode planer, men hvis man bare får en sniper opspawn, så er det lidt svært. Den kommer sikkert ned for taget lige pludselig, bare pumper mig i hovedet. Ellers, nej, chok! Det var langt væk fra dig. Ja. Løb din vej. Bare løb. Hvorfor? Du skal løbe jo. Jeg skal lige have den her harpun med. Og den her våben her. Jeg er løbet. Det er dels. Hvordan fanden ramte det? Wait, what? Han er ramt. Men hvor er han hen? Han røg ned. Han er nede under mig her. Okay. Lige under her. Han er død.
alligevel 150 af, jeg skulle den her gang. Det er mere end mange gange mere, end jeg havde før. Kunne ikke masse. 150 gange mere, end du havde før. Ja, det er ingen løgn. Han ramte 100. Knock-offs. Han ramte 22. Han har nogle af 80 kills tilbage, sikkert. Hvis de 200. Han er død. Nice, mate. Sådan. Jeg tager lige hans match her. Joink, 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 joink. Og så slutter... Nice. Der er en tilbage. Men hvad er der? For fuck, det gik hurtigt. Det gik virkelig hurtigt. Alle dør bare i zonen. Ja, præcis. I am abased! Very nice. Kæft, det går hurtigt, det her. Ja, det går virkelig hurtigt. Jeg ramte ikke min shotgun, det var det fint. Ej, det er okay. Jeg nåede til to gange, det er også pinligt, så. Men vi er vand. Ja, det gør vi. Jeg tror ikke, det skader lige at have sådan fire floppers på sig i hvert fald, så man ikke dør i stormen. Man kan jo sige, det kan jo kun floppe. Det er altså lol, du er der on fire i dag, hva? Har du lært at kove? Har du lært at kove, Tess? Åh, nej. Hvis jeg dør nu, så er det pisseuheldigt, men jeg skal lige ringe på en dørklokke. Jo, men det er vigtigst. Jamen, det gør. Så er du der ringet. Oh, man. Nice. Ja. Åh, chok! Det var da tjavligt. Jeg fanger sild på den der. Fik en skruerreplik, mand. Ja. Den her har scoret rigtig mange damer på, det kan jeg godt fortælle dig. Det er faktisk skæblet til 0 damer indtil videre. En er død. Nej, jeg tror det er, jeg fik den anden. Nej, der er en mere, eller hvad? Og så er der kræftet i mere. Han er skjold. Ui, han sad med trappen. Er du død? Ja, Gucci. Er du? Eller var det dig, der ødelagde noget? Jeg har bare lige ødelagt noget stakit her. Stakit, kasket og... Stativ, stakit, kasket. Stativ, kakit, kasket. Tæt på. Stativ, stakit, kasket. Sådan. Hvad så med glat blå gadeplakat? Kan du den? Hvad? Glat blå... Hvad sagde du? Gadeplakat. Gadeplakat? Ja. Glat blå gadeplakat. Ja, okay. Du er lige ved at sige gadeplakat, kunne jeg høre på dig. Glat blå gadeplakat. Ja. Glat blå... Det er svært. Okay, så prøver jeg at sige karklud 10 gange i træk. Karklud. Jeg tror jeg fucked op. Klarklud. Ja. Hvad fuck er what? Der er en, han ramte 105. Undskyld, jeg ramte dig, mate. Jeg har ikke lyst til at fejle. Nej, det er en fin RPG. Ja, men den blot. Jeg er ikke interesseret. Peek. Everybody! Han prøver at harpune mig. Nej. Han er død. Nej. Jeg havde to snæber, skide godt. Sniper, mate. To snæber. Ja. Har de noget skjold? Skal vi push dem, eller? Ja, vi skal lige op og kigge, tænker jeg. Okay. As you wish. You are Merry Christmas. Han er død. Thank you. Man når jo ikke engang at se hvor... Men hvad? Hvad mener du? Jeg skal poppe en fisk. Hvorfor går det så hurtigt? Man når bare ikke noget. Nej. What? Man når ikke noget, man. Skud. Hit it. Det er ærgerligt. Der er flere. Nej, jeg er død. Nej. Fuck. Han er der. Nej. De har masser af liv. der var de to tilbage. Og de har fuld liv, så det er lidt uheldigt. Ja. Fuck, det gik hårdt hurtigt. Det gik vildt hurtigt. What the heck? Sådan er vi sådan... Det er godt, man kan få lidt sådan bedre mod. Ja, eller bare lidt flere skud måske. Ja, skud, ja. Nu klipper jeg den der upgrade station igen. Det går så hurtigt, man når ikke tænker over, at man skal upgrade den. Jamen, så skal jeg tror, at hvis vi skal bruge den der upgrade station, så skal vi altså spille normal. Ja, det tror jeg også. Glitz, det er bare... Der skal du bare overleve. Ja, det er rigtigt. Overleve. Han er laseret, han er død. Nice, mate. Hvor er det godt gået. Der er flere, fuck, hængel. Og får alle shotguns. Hvad jeg ikke har. Jeg sidder fast i, og jeg kommer ind i en båd. Oh my god. Ja, det går lidt hurtigt, det her. Nice. Er flere endnu? Fucking hell. Ja. Hey,
vi kan opgradere måske. Det er det, jeg er i gang med. Jeg har fået en AK. Oh shit. Oh, what that? Okay, det er ikke der. Okay, jeg tror det er dig. Okay. Jeg er nok død her. Der er en til herovre. Ja, men der er også nogen mig. De er oppe på mig. Åh, sorry. Jeg gør ingenting. Wow! Han rammer godt, ham der. De holder bare i bunden her, gør de. How am I not dead? I don't know. Jeg kommer lige over til dig her. Ej, jeg var lige ved at skyde. Åh, der er også en af vores syde. Ah! Ja. Jeg bruger lige en mini. Okay, nu kommer zonen, nu kommer ja, zonen. Ja, jeg dør af et tick. Oh, hold high ground. Kan vi ikke blive allerede mistet den? Hvad mener du? Ah, jeg er død. Ah! Hvor er zonen? Han, vi er 19 nu. Fuck, det går over det. Men, nej! Der var en tilbage. Jeg døde, jeg havde 6 HP, jeg døde af et tick. Døde til stormen. Der var en tilbage. Han har et liv tilbage! Ej, jeg tror det er en bug. Er det? Jeg ved ikke. Der er Nate, der står og danser på en, han lige har nakket. Og to bag dig, to bag dig. Okay. Jeg har lige med marken med mig. Der er flere. Der er en med et HP. Det er det, et HP. Han ramte 99. Han ramte 99, nice. Yes. Hvad er det? Wow. Nej, hvad? Der er også en lige her sådan af. Wow! Okay, der er to. Oh, okay. Selvfølgelig, han kunne se mig, ja, det er rigtigt. Han er død, ja, han er nok. Jeg har 8 skud. Og han er lige på mig, sammen den anden. Peek. Peek. Han resser. Jeg gør ikke mere. Gå igen. Jeg har 8 skud, og så har han harpoon. Han har ramt harpoon. Han er død! Ah, nice, mate. Fuck god. Han er low. Han er fundet. Ja, der er noget shield. Åh, der er kun én. Vil du have okay, den? Den tager du bare. Nej, den tager jeg. Thank you. No problem. Den her fund, den har så været god med mig. Wow! Jeg kommer bagfra! Hej! Nice, work. Jeg lukker bare lige op her. Og bare skyder i ham, du. Det gør jeg. Skyder ham lige i munden. Ja, det er lidt ud af faktisk. Men det er ham, der godt kan lide det. Det er jo ikke mig. Nå, ja, det er rigtigt. Jeg er sgu ikke sådan en weirdo. Right. Jeg vil bare lige please folket. Og han vil gerne have, at jeg skyder ham i munden, så det er jo noget. Okay, det ramte ham bare ikke. Han trapper. Det er dig. Okay. Nej, det er mig. Ah. Han er en gamer foran dig, kan du så? Han er skjold. Han er en virkelig stor gamer. Nej, jeg er du. Sam. Selvfølgelig. Ja, nice. Godt, godt gamer. Godt gamer. Ja, jeg skal lige sammen. Jeg skal lige, ja, men den vil meget gerne have samlet op foran dig. Okay. Jeg kan lige få dem der. Tak. Det var så let. Det var da utroligt. Jeg troede, jeg ville prøve at meme ham. Jeg vil ned i min trap. Han er, du skal aldrig meme sådan. Han er jo god, ham der. Det går bare galt, og det er din trap. Åh, zonen! Kan du ordne en kiste? Der er folk! Åh, oh, der er folk! Det er et juletræ. Åh oh, nej, de er syge i hovedet. Han dør, han dør, han dør. Ja, han skal jo rykke sig. Mate, du skyder storm! Jeg er to tilbage. Oh my god, what is this game? Fucking hell, man. Ja tak, jeg stod bare klodet. Jeg var svævet ham her, og så prøvede han at afdele det med en bandagegun. Ej, det, ja, det er fandme forvirrende det her game, der er der gang i den hele tiden. Åh ja. Det er der. Det er i hvert fald, hold det op.